God morgen og velkommen til dagens webinar, nyt forbundsnavn. Mit navn er Niels Bergmann, og jeg er konsulent her i BF og vært ved webinaret, hvor vi kigger frem mod BF's ekstraordinære generalforsamling, som er lørdag den 25. januar 2020. Her er der et punkt på dagsordenen, nemlig hovedbestyrelsens indstilling om ændring af forbundets navn til Forbundet Kultur og Information. Se webinarer. Her i Adobe Connect fungerer sådan, at det er mig som vært og vores oplægsholder, Tine, som er på via mikrofonen, mens I er alle sammen på via chatten, hvor I meget gerne må blande jer, skrive kommentarer, skrive spørgsmål. Undervejs så skal vi nok samle op på det, så godt som det er muligt. Se, hvis BF skal afspejle forbundets nuværende og kommende medlemmer og den udvikling, som uddannelsen og faget har gennemgået, så er der brug for et nyt navn til forbundet. På dagens webinar giver vi dig et indblik i den navneproces, som har været i gang, når BF's formand Tine Seel gennemgår baggrunden for beslutningen og præsenterer bestyrelsens forslag til et nyt navn. Men inden jeg giver Tine ordet, skal jeg lige huske at fortælle, at I efter webinaret får tilsendt slides som PDF, og også huske at fortælle, at webinaret, inklusive det vi skriver i chatten, bliver optaget, men sådan at vores navne de er anonyme. Så det var min lille indgangsreplik. Nu vil jeg byde velkommen og godmorgen til dig, Tine. Hej med dig. Skal du lige tænde for mikrofonen? Så skulle du være på. Godmorgen. Godmorgen. Ja, så. Godmorgen. Godmorgen, Tine. Alt vel? Ja. Alt er vel. Ja, tak. Det er godt. Så slap I lige for at høre den lille tusse, jeg havde i halsen, da jeg egentlig startede op. Men jeg skal nok få varmet stemmen op. Det er godt. Jeg lukker mit kamera, og så giver jeg ordet videre til dig. Værsgo. Ja, jamen tusind tak. Velkommen til, og tak fordi, at I lytter med og deltager i det her webinar. Jeg ved, at man på KB i hvert fald sidder og får morgenmad lige nu, en masse kollegaer sammen. Og det er jo en af pointerne med, at vi har de her webinarer, det er, at I kan sidde ude på arbejdspladserne eller derhjemme, hvordan det nu passer bedst, og få noget information og viden. Konkret nu om navnedebatten, men jo også med andre ting, når vi har webinar. Jeg vil, som Niels nævnte, så bliver det jo optaget, og det er jo egentlig for, at dem, der ikke kunne være med, og jeres kollegaer eller dem, I kender, I kan få, de får også en mulighed for at kunne se med. Og ellers så, som Niels også sagde, jamen, I er velkomne til at skrive på chatten undervejs. Det bliver nok lidt mest Niels, der lige holder øje og stopper mig. Men ellers så har jeg faktisk også indlagt nogle små spørgsmålspauser undervejs også. Så hvis det er, at I lige tænker, vi runder lige, eller vi samler i hvert fald op undervejs. Det var vist lige lidt praktiske fra mig omkring det her også. Og så tænker jeg, at vi starter ud med, hvad det er, det her det egentlig handler om. Det er jo ret store ting, det vi skal berøre her til morgen. Og gør det egentlig en forskel med navnet? Det korte svar, det er ja, det gør det. Og det er det, vi skal tale om, og det jeg kommer mere ind på, hvorfor at det gør det. Jeg vil gerne starte med at slå fast, at både for mig og for hovedbestyrelsen handler det om, hvordan vi kigger ind i fremtiden med respekt for historien. Men jeg vil køre videre, og jeg skal lige have min slide til at køre her. Sådan der. Helt konkret, Niels nævnte det også lige, hovedbestyrelsen har indkaldt til ekstraordinær generalforsamling den 25. januar, og forslaget er, at vi indstiller et nyt forbundsnavn fra hovedbestyrelsens side, nemlig Forbundet Kultur og Information. Helt praktisk, der skal forslaget vedtages med 2/3 flertal blandt de afgivende stemmer på generalforsamlingen. Og så frem generalforsamlingen vedtager det, så kan navneforslaget også sendes til urafstemning, hvis det opnår en femtedel af de afgivende stemmer omkring det. Det var lige lidt af de praktiske ting. Men hvorfor overhovedet skifte navn? Hvorfor taler vi overhovedet om det? Helt grundlæggende, så er det en politisk ambition at sikre et stærkt fagligt fællesskab for medlemmerne. Det tror vi i hovedbestyrelsen på bedst sker ved, at vi sikrer en selvstændig organisation. Det gør vi ved at favne bredere for at kunne imødekomme et faldende medlemstal. Så det handler altså om at rekruttere og fastholde medlemmer på et arbejdsmarked under forandring. Et bredere arbejdsmarked og et arbejdsmarked, hvor opgaverne udvikler sig.
ligesom at fagligheden også er under forandring. Og vi har meget at vinde, for hvis ikke BF fandtes, så havde vi ikke det her. Debatindlæg, hvor vi giver medlemmerne en stemme i offentligheden og viser den forskel, at vores medlemmer, at vi som medlemmer gør i vores arbejdsliv og med deres faglighed. Publikationer, som vi kan bruge over for samarbejdspartnere og interessenter. BF-overenskomst og BF-klubber. Nichefaglige arrangementer og kurser, der er tilrettelagt medlemmernes arbejdsliv og muligheder for karriereudvikling. Fagmagasin, faggrupper, netværk, alt det andet, som gør, og alt det andet, som gør, at vi som medlemmer er rigtig glade for BF. Men vi står også over for nogle udfordringer. Udfordringer, som vi har talt åben om igennem længere tid, og som vi også agerer på. Og det er noget af det, jeg kommer ind på i det kommende. Men hvad er det for nogle udfordringer, vi helt konkret står med? Vi har en medlemsudvikling, som er faldende. Det har nogle flere forklaringer. Og det er jo noget, at der er sket over tid, og noget, vi også har vidst vil ske og sker. Men den helt overordnede årsag til medlemsudviklingen og det faldende medlemstal er, at den aldersfordeling, at vi har i forbundet, gør, at vi i de kommende år mister flere medlemmer, end vi får ind. Og nu kan man så sige, at tallet der fra 60 plus, det er jo meget højt, og det er det jo fortsat også i de kommende år. Men vær lige opmærksom på, at det også er indeholdt, at der er nogen, der er gået på pension allerede. Så ja. Men når der så er en masse medlemmer, der træder ud af arbejdsmarkedet og går ud af BF, eller bliver ved med at være der som seniorer, men i hvert fald træder ud fra arbejdsmarkedet, hvad så med dem, der kommer ind? Det er jo de studerende, der skal være med til at sikre et generationsskifte. Og som I kan se på den her graf, så har vi af forskellige årsager også mistet studentermedlemmer de senere år. Vi kan i høj grad høre, at det handler om vores navn, når vi er ude på studierne for at rekruttere. Samtidig med, så er konkurrencen om de studerende også intensiveret i den akademiske fagbevægelse. Og så er der jo egentlig helt konkret det, at der er ikke så mange studerende længere fra vores, nu sidder jeg lige og laver gåseøjne her, vores uddannelse, at vi kan rekruttere fra. Det er sådan, at på SDU i Kolding var der omkring 40 optagende på den årgang, der var, på den studiestart, der var i efter sommer. Og på Institut for Kommunikation, det der tidligere var INF og hed IBA, og for 10-12 år siden hed Danmarks Biblioteksskole, der var der omkring 60 optagende. Og mange vælger ikke studie på grund af navnet, eller på grund af, at de skal ud og arbejde som bibliotekar, men fordi, at de gerne vil læse informations- og kulturstudier. Og det er blandt andet en af grundene til, hvorfor vi også er og skal være skarpe på det bredere arbejdsmarked. Vi kigger også på, at der er andre studiesteder, der beskæftiger sig med vores hovedområder, data, information, viden og kultur. Så der forsøger vi også at rekruttere fra. Men også her er navnet en faktor i forhold til, at de studerende har svært ved at identificere sig ind i titlen bibliotekar. Og når vi så også taler lige omkring det her med, at man har forskellige uddannelser, så vil jeg også nævne, at der jo i dag på bibliotekerne også fortsat ansættes nye fagligheder. Dem synes vi også i hovedbestyrelsen, at vi skal have fat i. Og der kan vi også høre, at navnet er en kritisk faktor. Nu har jeg jo talt lidt om de studerende og de erfaringer, vi har, når det er, vi er ude og prøve at rekruttere. Men vi har faktisk jeg har taget en video med i forhold til, at det er to fra studerende fra SDU Kolding, Sabine og Marie, som har sendt os en video omkring, hvor de sætter ord på noget af det, som jeg netop har talt om, det med at kunne rekruttere ens studiekammerater ind i BF. Så den vil Niels sørge for, kommer til at spille nu. Et af de store problemer, vi har haft som ambassadør ved BF, har været det her med at rekruttere nye studerende, som selv fra vores egen uddannelse, bibliotekskundskab og videnskommunikation, har det været et problem, fordi de ikke identificerer sig som bibliotekar.
Og fordi det ikke er det, vi ser fremadrettet. Ja, det er ikke, altså det er ikke den rolle, mange vil forbinde sig selv med, når de er færdige. Og det er ikke, altså det er ikke der, folk ser sig selv. Og det er også det, at der er en stor del af dem, som studerer vores uddannelse, der i forvejen egentlig ikke vil den vej. Så BF vil ikke nødvendigvis være en fagforening for dem. Derfor er det vigtigt, at vi kan forklare, hvorfor BF er en fagforening for dem. Selvom at de ikke ser sig selv i en klassisk bibliotekarrolle. Så det der med, at vi kan jo andre ting, vi hjælper andre. Mm. Altså det er ikke dit job, der gør, at du, altså det er ikke din titel, der gør, at du passer ind ved BF. Det er det, du laver på dit job. Om det har noget at gøre med information, eller om du sidder og laver tesauruser i et firma, eller altså hvad ved jeg. Selvom du ikke er bibliotekar, passer du stadigvæk ind ved BF. Og det vil vi jo gerne vise. Og det er der mange, der ikke kan se, når de hører Bibliotekarforbundet. Og det er også et problem, vi ser i forhold til vores søsteruddannelser, især en uddannelse som informationsvidenskab, som egentlig på mange punkter lapper over med bibliotekskundskab på de punkter, hvor at det kunne være relevant at være medlem af BF. Ja. Men de er ikke interesserede, fordi de bliver skræmt, lige snart de hører Bibliotekarforbundet. Og så kommer der en masse fordomme og forudindtagelser, som det er svært for os at få dem til at skille sig af med, og få ud af deres hoveder, uanset hvor meget vi gør for at få dem ind i fagforbundet. Fordi de ser os stadig som bibliotekarer, og de sætter os i en lille bitte kasse, som folk, der sidder bag en skranke, bag en bog og tyser på folk. Og det er ikke det, vi er, og det er aldrig det, vi nogensinde bliver igen, fordi det er mange, mange, mange år siden. Men det er det, de ser. Og det gør det sværere for os at sælge til folk, som ikke nødvendigvis er direkte forbundet til fagforbundet Bibliotekarforbundet. Og de vil så søge mod kommunikation og sprog, eller prosa, eller den retning, selvom det ikke er dem, der passer bedst. Ja, altså det vi specielt ser er jo, at de kommer til vores arrangementer. De er med til de ting, vi laver, fordi de kan se, det er relevant for dem. Men de melder sig ikke ind, fordi de mener ikke, de hører til i en samling af folk, som de ser som værende bibliotekarer stort set alle sammen. Og vi har endda folk, der spørger, om de må melde sig ind. Ja. Fordi ja, kan jeg godt det, når jeg ikke vil være bibliotekar? Og hvor vi jo så, selvfølgelig kan du det, og det er jo vores budskab til alle. Selvfølgelig kan du være med ved os, uanset om du vil være bibliotekar eller ej. Altså, og det er jo derfor, vi står inden for navneskiftet. Ja. Ja, tak til de engagerede studerende, som sendte den her video. Som I kan høre, så er det jo for dem svært at identificere sig med titlen bibliotekar, og ikke at de ikke anerkender den, men fordi de jo ser ind i et arbejdsmarked med mange forskellige titler, og fordi dem, de læser sammen med, også ser en bredde ind i det. Og det her med de mange forskellige titler, og hvad det er, vi laver som bibliotekar, informationsspecialister, hvad det nu er, at vi kalder os, Det er allerede noget, vi godt kan se nu. Den her WordCloud, det er taget ud fra vores medlemsdatabase, og den viser jo faktisk på rigtig mange måder den mangfoldighed af titler, som medlemmerne allerede nu har og kalder sig derude. Altså meget mere end en specifik fagtitel. Jeg har nu været inde lidt på de her udfordringer omkring medlemstal. Jeg har været inde på det bredere arbejdsmarked. Så er der også det her med fagligheden under forandringen. Det vi ser i høj grad og har set længe, det er jo ikke nyt for os, og heller ikke for jer, tænker jeg, det er, at der er mange nye arbejdsområder i folkebibliotekerne. Det er jo skifte til mere formidling, flere arrangementer, meget undervisning, og også i højere grad samarbejde med folkeskolen og daginstitutionerne og hvad der ellers er i lokalmiljøet. Så er der forskningsbibliotekerne. Der har man også oplevet rigtig mange nye arbejdsområder. I øjeblikket ser vi, at data science det rykker for alvor. Men samtidig er hele opgaverne omkring at understøtte forskningen og de studerende med redskaber og viden også under konstant udvikling. Så er der det private arbejdsmarked. Jamen her er også mange eksempler på, hvordan man kan optage nogle nye arbejdsområder eller få nogle nye opgaver. Der er ikke nogen tvivl om, at GDPR er en gave for vores faglighed.
Det kan godt være, at vi indimellem har lidt besvær med at skulle ændre vores processer og alle de andre ting, at det også gør. Men hele det der med at sikre, at der er dokumentation af processer og forretningskritisk information, det som vi også snakker om, når vi taler om records management, jamen det er i høj grad noget, som gør, at vi kan se, at der er nogle forskellige jobmuligheder ude også i det private. Og så er der det med de mange forskellige titler, som jeg også har været inde på. Men nu er det faktisk sådan, at vi lige kan samle lidt op, inden jeg går videre til næste del. Har du nogle spørgsmål, når jeg der sidder derude, eller kommentarer til udviklingen mod et bredere arbejdsmarked, eller BF's demografiske udfordringer? I får lige nogle sekunder til at begynde at taste, hvis det er, og ellers så kører vi videre. Og bare roligt, der bliver flere muligheder senere hen også, hvor I kan skrive jeres spørgsmål og kommentarer. Men som Tine siger, tænk lige over, om der er noget, I har behov for og lyst til at spørge Tine om. Jeg kan ikke lige se, at der er nogen, der begynder at taste, så jeg vil gå videre i sliden, og husk som sagt også, at I er velkomne til at spørge undervejs. Næste del af mit oplæg, det handler om den viden og den analyse, der ligger til grund for, at vi overhovedet har valgt og besluttet at indstille et nyt navn. I hovedbestyrelsen der er det sådan, at vi siden 2017 har arbejdet med et udviklingsprojekt, der skal hjælpe os med at finde svar på de spørgsmål, I kan se her. Det har handlet om, hvilke medlemmer skal BF organisere og rekruttere i fremtiden, og hvordan skal BF tiltrække og fastholde medlemmer. Hvad er vilkårene for små organisationer som BF i fremtiden? Jeg har skrevet nedenunder, kan niche-netværk og nærvær slå pris? Altså, det handler jo om en mindre organisation versus nogle større organisationer, som jo kan have nogle andre fordele i forhold til deres omkostninger. Og deres kontingent. Hvad skal kernen være i BF's arbejde i fremtiden, og hvilke strategiske til- og fravalg skal BF gennemføre? Både ved det her spørgsmål og også ved nogle af de andre, der har der jo været sket nogle ting omkring vedtægtsændringer i 2018, og det kommer jeg ind på videre, så det vil jeg ikke gå i dybden med her. Det jeg lige vil lægge an til sidst, det er jo, at hvor meget haster det at tage stilling af noget af det, vi har talt om. Og kunne vi ikke bare vente og se tiden lidt an? Men det haster, fordi som I kan huske, så er medlemstallene jo nedadgående og i en grad, som også gør, at vi er nødt til at sætte op for processerne. Når det er, at jeg skriver, at svarene, eller når jeg siger, at svarene jo findes og skal findes ude hos os, jamen så er det jo ikke kun i hovedbestyrelsen, vi skal have de her svar. Fordi de svar er jo ude hos alle os medlemmer. Og derfor brugte vi blandt andet generalforsamlingen til at drøfte nogle af de her spørgsmål, da det var, vi var samlet. Det gjorde vi blandt andet på baggrund af en masse viden og analyse, som vi har indsamlet. Fordi udviklingsprojektet det har bestået af, at vi har fået viden i form af undersøgelser, analyser og rådgivning. Jeg vil lige ridse op for jer, hvad det er for nogle initiativer, der har været sat i gang. Dels har vi haft en medlemsundersøgelse i 2017. Her kan vi se, at loyaliteten er høj, og rådgivningen er medlemmerne tilfredse med, men også at medlemmerne ønsker meget mere interessevaretagelse. Så har vi også haft gang i noget omkring fremtidsscenarier, en form for tankeværktøj, hvor vi i hovedbestyrelsen ligesom kunne sætte os ind i, hvordan ser verden ud om 10 år i forhold til forskellige scenarier, og hvordan vi vil agere på det. Vi har haft en arbejdsmarkedsanalyse udarbejdet, som dels fortæller om vores traditionelle arbejdsmarkeder og den udvikling, der er, men også om nye og potentielle arbejdsmarkeder, og hvad er det for kompetencer, der skal til fremadrettet. Så har vi haft samarbejde med en rådgiver, som har et stort kendskab til udviklingen i fagbevægelsen. Vi har haft drøftelser løbende i hovedbestyrelsen, både i den tidligere og i den nuværende. Men det vi jo gjorde, og netop det jeg mente med, at svarene findes hos os medlemmer,
det er, at vi har haft nogle drøftelser i forbindelse med generalforsamlingen 2018. Og nogle af jer husker måske også den digitale optakt, at vi havde op til generalforsamlingen, hvor det var, vi fik mulighed for at stille hinanden spørgsmål frem og tilbage. Så medlemsinddragelse, det har ligget os på sinde hele tiden, og gør det også fortsat. Nu skal jeg lige kunne skifte her igen. Øjeblik. Jeg nævnte, jeg har nævnt nogle gange generalforsamlingen 2018, og der traf vi jo faktisk nogle rigtig store beslutninger, da det var, vi mødtes der. Dels ændrede vi, eller vi tilføjede i vores formålsparagraf, den halvanden, eller de to sidste linjer, I kan se. Formålet er desuden at arbejde for at bevare og styrke adgangen til kultur, information og viden i samfundet. Altså en tydeligere tilkendegivelse af, at vi udover at være en faglig organisation, også er en interesseorganisation. Så træffede vi også beslutninger omkring, hvem der overhovedet kan blive medlemmer, og vi tilføjede et stykke C, hvor der står andre personer beskæftiget med data, information, viden eller kultur. Og det er jo en meget, meget bred formulering, men det jo ligger jo i tråd med, at vi kan se, at der er rigtig mange, som arbejder med de felt, og at vores faglige fællesskab godt kan udvides med de her personer. Det gør også, at vi har nogle politiske drøftelser i øjeblikket i hovedbestyrelsen omkring, jamen, hvad betyder det konkret i forhold til uddannelse og nogle af de ting. Men helt overordnet, så kan man sige, at med den her formulering, så har vi i hvert fald et noget bredere sigte i forhold til, hvem det er, der kan være medlem i BF. På generalforsamlingen, der vedtog vi også en politisk strategi for 2019 og 2021. Når jeg har den her slide med, så handler det faktisk lidt om, at når jeg har været ude på medlemsmøder, så har der også været enkelte steder, man har sådan sagt, hvad har I ikke lavet andet end det her navnedebat i år? Og jo, det har vi jo i høj grad. Med den politiske strategi, som bygger på den tidligere politiske strategi og i høj grad også på noget af den viden, vi har fået fra udviklingsprojektet, trækker vi nogle spor ind i de kommende år. Og som I kan se, så er der tre hovedområder og fokusområder. Det er stærk faglig stemme, det er karriere, kompetencer og arbejdsliv, og det er BF'er i en ny tid. Og det har betydet, at vi også har haft fokus på og arbejdet med temaer som national læsestrategi og hele det arbejde, der har været i forhold til det. Så har vi arbejdet videre med den kompetencemodel, vi lancerede på generalforsamlingen. Dels udbygget den og sørge for, at den fortsat lever ude omkring på arbejdspladserne og ude hos jer medlemmer. I kan bruge den som et godt redskab. Arbejdsmiljø er også fortsat i fokus. Så har der været et stort arbejde omkring, at man fra Kulturministeriet jo har ville se på fremtidens fag- og forskningsbiblioteker. Og der har vi inviteret medlemmer ind for, at vi kunne give input til det arbejde. Og så er der hele privatområdet. Jamen der har vi arbejdet med at lave analyser og spørgeskemaer og workshops med medlemmerne. Og kommer til at få nogle flere resultater på baggrund af det nu her i det kommende år. Så er vi også startet op så småt på OK21. Der er en meningsdanneruddannelse, en gentagelse af det på tegnebrættet. Og så arbejder vi fortsat med at skabe flere netværk og faggrupper i BF. Og nu er jeg faktisk der, hvor der igen lige er en lille pause eller en lille mulighed for at komme med spørgsmål eller kommentarer til beslutningerne på generalforsamlingen eller BF's politiske strategi. Jeg kan ikke lige se, at der er nogen af jer, der er begyndt at skrive. Så jeg tænker, at vi stille og roligt bare kører videre. Når jeg har de her ting med, så handler det jo i høj grad om. Nu skal jeg lige have skiftet slide igen. Generalforsamlingen var på rigtig mange måder en milepæl i den proces, vi også står i nu.
Vi havde jo haft udviklingsprojektet, som I jo nu har hørt om, og som jeg lige har fortalt om de elementer, der var i det. På baggrund af det, der lagde jeg i formandens beretning op til, at der i det kommende år skulle være en navnedebat. Det gjorde, at hovedbestyrelsen i foråret 2019 nedsatte en navnetænketank, som bestod af medlemmer for forskellige, både i forhold til studerende, men også i forhold til ansættelsesområdet. Og det gjorde, at vi og hvad hedder det? Og i forhold til det, så hvad hedder det? Arbejdede de sammen på nogle møder. Der var også nogen fra hovedbestyrelsen med. De afleverede deres anbefalinger i august 2019. Op til der havde der også været medlemsdebat. Både på Facebook havde der været en gruppe, der har været indlæg i Perspektiv. Og rundt omkring i TR-kollegierne har vi også haft vendt det her med en navnedebat. Men efter at navnetænketanken afleverede deres anbefalinger, så var det hovedbestyrelsens tur til at tage over. Og det gjorde vi på den måde, at vi på vores møde i september, der fik vi en fremlæggelse og en drøftelse af de kriterier, der var i navnetænketanken. På oktobermødet, jamen der havde vi noget videre drøftelser og arbejdet endnu mere ind i omkring både tilvalg og fravalg i forhold til navn. Og da vi så kom til novembermødet, jamen så var det, at vi var der, hvor vi kunne sige, jamen vi vil beslutte, at vi indstiller til en generalforsamling på baggrund af, at vi foreslår et nyt navn, Forbundet Kultur og Information. Så her i november 2019 og januar 2020, jamen der har vi haft forskellige medlemsmøder, både rundt omkring i landet, men også nu her på webinar. Og så er det den ekstraordinære generalforsamling finder sted den 25. januar. Navnetænketanken arbejdede blandt andet med, eller de kiggede også på, hvad er det for mulige navne, at der kunne være. Men de startede egentlig et andet sted, nemlig at tale om, hvad er det for kriterier, der skal være for et nyt navn. Og jeg vil lige fremhæve nogle enkelte ud fra den liste, I kan se her. Den blå kugle, eller sådan, vi kalder det egentlig en skyder, det kan I se, det er jo der, hvor vægten den bliver lagt. Det, som var tydeligt for navnetænketanken, eller hvordan de kom frem til i deres drøftelser, det var, at navnet skal kunne rumme flere fagligheder. Det skal også være, at man kan have nogle brandværdier internt. Altså, medlemmerne skal kunne genkende sig selv i navnet. Og så skal vi både pleje eksisterende medlemmer, men navnet skal også appellere til potentielle medlemmer. Og så skal fagligheden udtrykkes direkte, som I kan se. Og det er det, at vi arbejder med kultur og information på kryds og tværs alle sammen. Så kan I måske se, at nederst, der hvor der står faglig organisation og fagligt arbejdsindhold, der har der sådan sket lidt ændringer i forhold til, at vi jo har valgt os at tilføje forbundet. Og det handler egentlig om de drøftelser, fordi i hovedbestyrelsen har vi jo taget de samme drøftelser omkring de her kriterier, og vi har sådan set været fuldstændig enige med navnetænketanken. Men der blev alligevel lidt nuancer omkring det her med at være en faglig organisation og det faglige arbejdsindhold. Og det er derfor, at vi synes, at det har været vigtigt at signalere, at vi er en faglig organisation, og det er derfor, at vi blandt andet har taget forbundet med. Men det vi også har gjort i forhold til de her proces, eller hen over efteråret, hvor det var hovedbestyrelsen har drøftet, der bad vi også vores sekretariat om at lave nogle fokusgruppeinterviews, både i forhold til at teste, hvad er det I mener omkring at have nogle lidt flere kvalitative data på, hvad mener man omkring et navneskifte, men jo egentlig også for at finde ud af, hvad er det for ord, som appellerer til det. Og hvad har medlemmerne så sagt i forhold til den her proces, vi er i? Der er en, der siger, at det giver god mening, fordi der er rigtig mange andre faggrupper, og når man samarbejder med forskellige andre faggrupper, så er det også rigtig ærgerligt, hvis det er navnet, der skræmmer nogen væk. Der er også nogen, der synes, det er rigtig ærgerligt, at det er svært at brande os som bibliotekar, fordi det er et stærkt brand. Det vil sige, det er også noget af det, jeg har hørt rigtig meget ude omkring, når jeg har været på medlemsmøder, og ja, det er der sådan set ikke nogen tvivl om. Men tilbage til, at vi synes, at vores navn skal appellere ind til flere titler end bare lige en enkelt titel, så handler det jo blandt andet om det.
Og samtidig med, så handler det jo faktisk overhovedet ikke om, at vi ikke synes, at der skal være bibliotekar, eller at folk skal kunne kalde sig bibliotekar. Det er i hvert fald noget af det, jeg bliver ofte spurgt om. Så jeg tænker, brandet kommer vi til at pleje fortsat. Så er der en TR, der siger, at når han hiver fat, eller han, hun hiver fat i de nyansatte, som kommer ind, og som egentlig arbejder med noget, der giver mening i forhold til at kunne være medlem, så er det lidt forkert at sige Bibliotekarforbundet, fordi at man står af, selvom man godt kunne være. Nu plejer jeg lidt at have joket med rundt omkring, når jeg er ude. Nu kan I jo ikke lige se, at jeg smiler, men jeg prøver alligevel lige at sige det her med, at de her citater, de stammer fra de fokusinterviews, at vi gennemførte i oktober 2019. Og det er altså ikke fordi, at de blev bedt om at ringe til mine venner, men 9 ud af 10 mente, at det betyder at skifte navn. Så det er jo også noget, der taler for os i forhold til, at vi er nødt til at skubbe på i forhold til den her debat. Men hvad er det så, et nyt navn skal kunne? Bare for at samle op. Det skal i højere grad signalere flere fagligheder frem for én faglighed. Det skal appellere til potentielle medlemmer. Og så skal det ramme medlemmerne frem for at tale til eksterne interessenter. Og så skal fagligheden udtrykkes direkte i navnet. Derfor indstiller vi i hovedbestyrelsen navnet Forbundet Kultur og Information. Med det navn, der understreger vi, at vi er et forbund, at vi er det faglige fællesskab for alle, der arbejder med data, information, viden og kultur, at vi skaber en tydelig sammenhæng mellem vores arbejdsområder. Det kan vi blandt andet også se, når vi kigger lidt ind i den danske ordbog, og hvad definitionerne er på de her ord. Forbundet, en sammenslutning af personer, organisationer og virksomhed, hvis formål er at beskytte eller fremme fælles interesser. Så er der hele kulturbegrebet, som dels indeholder kulturen i form af kunst, litteratur, musik og videnskab, men også den levevis og den forestillingsverden, som at man har i nogle grupper i samfundet i en bestemt periode, eller at man har en fælles levevis og forestillingsverden. Så er der ordet information. Det er viden, der gives videre i en bestemt sammenhæng. Det er formidling af viden i en bestemt sammenhæng. Og det er kodede oplysninger, som automater, organismer og lignende systemer indeholder eller behandler. Og når jeg lige sådan, vælger at måske lige læse det hele op fra information, så handler det faktisk om nogle af de drøftelser, vi har haft i hovedbestyrelsen. Fordi at data og viden jo i høj grad også var noget, vi synes, at der var relevant at have med. Men som I kan se ud fra definitionerne og den måde, vi taler om det på, jamen så er information jo faktisk et rigtig godt begreb, der dækker over både viden og data og information. Og man kan sige, at kulturen, jamen den dækker også over både det, at vi formidler litteratur og musik, men også det, at vi arbejder med kultur, kulturarv, digitalisering, alt det, der gør, at vi er, hvad vores medlemmer arbejder med. Så har vi med vilje ikke indstillet nogen undertitel i forbindelse med den indstilling, vi har til nyt navn. Og det handler sådan set om, at vi gerne vil arbejde med forskellige fortællinger om forbundet og medlemmerne i forskellige sammenhænge. Og det kan I se på den her slide, hvor vi har lavet nogle eksempler på nogle udbyggende tekster, som man kunne bruge. Det er ikke sikkert, det er lige konkret dem her, vi kommer til at bruge, men jeg kunne sagtens forestille mig, at vi i mange sammenhænge gerne vil have en udbyggende tekst om forbundet kultur og information, der viser, at det er organisering af information og data og formidling af viden og kultur. Andre gange vil vi måske gerne kunne fremhæve, hvad det er for titler, vores medlemmer har. Så forbundet kultur og information, det er bibliotekarer, kulturformidlere og informationsspecialister for eksempel. Det kan også være, at vi vil vise i forhold til nogle arbejdsgiver eller nogle samarbejdspartnere, det er læring, formidling og dokumentation. Altså det her med, at vi kan arbejde med nogle forskellige tekster, der kan udbygge, hvad det er, at medlemmerne er og hvad vi som forbund står på. Sådan her, hvor vi nærmer os til sidst, og hvor der igen er nogle spørgsmål. Jeg har også godt set, at der blev stillet et spørgsmål der, da jeg var gået videre. Jeg tænker, det var nemmere at samle op på, som Nils også lige skrev. Men lige det praktiske, hvornår og hvor vi ses igen, det gør vi den 25. januar 2020
lige her om lidt i Odense. Og I skal huske endelig at tilmelde jer. Vi vil gerne have så mange som muligt afsted, og vi har også rigtig mange, der allerede har tilmeldt sig. Der er frist her på torsdag den 9. januar. Og hvad er det så, vi skal mødes om? Jamen, vi skal mødes om den her vores i hovedbestyrelsens indstilling til et nyt navn. Og der vil være fremlæggelser omkring, hvorfor at navnet skal være. Der vil være debat, inden at vi sætter det endelig til politisk drøftelse og afstemning. Og så vil jeg egentlig fra hovedbestyrelsen sige, at det er vigtigt for os, at, for os i hovedbestyrelsen, at, at vi får truffet et valg på et oplyst grundlag. Og det er derfor, vi har de her møder. Det er også derfor, at vi har lagt et grundigt materiale ud på hjemmesiden. Jeg tror, at Niels han lige vil sætte linket op til det også, og ellers så sender vi med. Og så håber vi ellers fra hovedbestyrelsens side, at I har fuld tillid til, at vi har arbejdet rigtig grundigt med det her, og der ligger rigtig mange overvejelser bag navnet. Og, i forhold til at den rejse, vi har været på i forhold til lige nøjagtigt her. Og vi glæder os rigtig meget, og vi ser frem til generalforsamlingen. Og nu ser jeg også frem til, at vi lige får taget nogle spørgsmål og kommentarer her, inden at vi slutter af. Og jeg synes, det er her, du kan starte, Tine, med at tage fat i det første spørgsmål, som blev stillet her. Ja. Hvor der bliver spurgt, har man overvejet, om det kan blive nødvendigt at fusionere med Dansk Magisterforening? Jeg vil starte et andet sted. Jeg vil sige, at fusion og samarbejde er i høj grad noget, at vi har nogle overvejelser omkring. Det er også noget, der allerede sker i høj grad. Vi har outsourcet noget af vores administrative funktioner, vores IT og vores økonomi. Det har vi outsourcet til Dansk Magisterforening. Det kunne også være nogle andre, der kunne tage det. Og i forhold til en konkret funktion, jamen det er ikke sådan, at vi decideret siger, jamen vi skal så fusionere med Dansk Magisterforening. Det kunne jo også være, jeg kan fornemme ellers også i fagforeningslandskabet, at der er andre mindre organisationer, som også har nogle ønsker om, de kan godt se lidt ligesom os, at man står over for nogle udfordringer i forhold til i hvert fald at være helt alene. Så det kunne også være en mulighed. Så jeg vil sige, både fusion eller samarbejde, jamen det er jo helt klart noget af det, vi også har haft med i udviklingsprojektet. Det, som hovedbestyrelsen meget tydeligt ligesom er fundet frem til lige nu, det er, at det egentlig ikke er et scenarie, vi ser frem til, eller ønsker at arbejde direkte på, fordi at vi jo synes, at det giver rigtig god mening, at vores faglige fællesskab bliver bibevaret med den størst mulige styrke, det kan være. Så det er egentlig svaret på det her med, at nej, vi har ikke nogen konkrete funktionstanker i forhold til Dansk Magisterforening eller andre, men vi tænker der løbende i samarbejde på forskellige planer. Tak for det svar, og som vi har sagt flere gange, der er stadig mulighed for at stille spørgsmål. Man kan sige, at hvis ikke der er nogen, der stiller spørgsmål, så kan man jo også vælge at sige, at så har vi informeret ganske fornuftigt. Nu kan jeg se, at der er en, der skriver, så lad os lige vente og se, hvad der kommer af spørgsmål. Lad os prøve at se. Ja, her kom der et spørgsmål om akronymet i det nye navn. Altså det, der skal erstatte BF. Ja. Ja, men det er også noget, jeg sådan er blevet spurgt om rundt omkring. Det er ikke sådan, at vi har tænkt decideret i, at hvad er det en forkortelse skal være, og hvordan skal den virke. BF fungerer jo i mange henseender, men er jo også noget, der er opstået over tid. Og det tænker vi egentlig også, at det vil være. Det kan være, at det giver mening, at det er FKI. Det kan være, at man på en eller anden måde arbejder med noget andet. Men vi kommer til i høj grad, lidt ligesom man kan se, at kommunikation og sprog gør, at bruge kultur og information, forbundet kultur og information løbende. Jeg ved ikke, om det var svar nok, men ja. Tak for det. Jeg kan se, at der er endnu en deltager, der er ved at formulere et spørgsmål, så lad os lige se, hvad der kommer frem der.
Så kom der et spørgsmål på skærmen her i chatten. Ja. Jeg læser den lige op, så vi alle sammen er med på, hvad det handler om i forhold til kompetenceudvikling og jobmobilitet. Kan du give nogle eksempler på, hvordan det kommer til at fylde i fremtiden? Som bibliotekar føler jeg mig lidt til overs som et på et som sagt skiftende, der skal nok stå arbejdsmarkedet står også her. Som sagt, føler mig til overs. Ja. Et lidt større spørgsmål. Ja. Jamen, man kan sige, i forhold til den politiske strategi, vi har, og som jeg nævnte med både med kompetencemodellen og med de kurser, arrangementer og netværk, vi har, jamen så kommer det til at fylde rigtig meget, også fortsat, kan man sige. Jeg kan kun, altså sådan, nu prøver jeg bare at tale lidt ind i, hvordan vi arbejder med det i BF, og så må du endelig lige skrive på chatten igen, hvis du mente noget andet. Fordi at jeg kan godt genkende det, du skriver omkring, at man som bibliotekar føler sig lidt til overs på et skiftende arbejdsmarked. Men det er jo derfor, vi netop har både kompetencemodel, karriererådgivning, at Niels laver de her fine minuddannelser og nogle af de ting, som jo egentlig gør, at man som bibliotekar kan udvikle sig i takt med de opgaver, der er. Og det kommer ikke til at fylde mindre, det tror jeg er rigtig vigtigt. Det er jo noget, vi også kan se, at andre faglige organisationer har gang i forhold til deres medlemmer. Og det skal vi jo absolut ikke have mindre af, tværtimod. Fordi det er enormt vigtigt, at man kan se sig selv i den udvikling, der er på arbejdsmarkedet. Tak for det svar. Jeg håber, det var en nogenlunde uddybende besvarelse af spørgsmålet. Og hvis ikke der er andre, der har nogen spørgsmål, tak for det. Hvis ikke der er nogen, der har andre spørgsmål, så vil jeg måske tillade mig lige at slutte af med det lidt åbne spørgsmål også til dig, Tine. Hvad tror du, der vil ske, hvis forbundet ikke skifter navn? Hvad ser du så for dig, at der sker? Altså, det er jo ikke sådan, at det lige nu og her er sådan, at så siger vi, så lukker vi, eller nu får vi ikke nogen medlemmer ind eller noget. Men det er klart, at med de ambitioner og visioner, vi har fra hovedbestyrelsen, så fra min side, jamen så bliver det jo sværere med et nyt navn i forhold til, at det jeg jo prøver netop også at give videre i forhold til det, vi kan høre med både med studerende og med andre fagligheder, det er, at det der med én titel, det kan godt være ret begrænsende for mange, når man ser, altså, at hvis man ikke er uddannet bibliotekar, eller jeg har også nogle af de privatansatte, der også siger, jamen, jeg føler mig egentlig enormt begrænset af, at det er en arbejdstitel, der definerer det forbund, som jeg ellers godt kan se en masse i. Og det tror jeg ikke, altså det tror jeg, det er jo det, vi reagerer på, kan man sige. Så hvad der sker, hvis vi ikke får et nyt navn, jamen altså, jeg tror da, det handler om, at altså, jeg skriver jo også i den seneste leder i perspektiv, at det, for mig handler det her med et nyt navn jo i høj grad også mere om udvikling frem for afvikling. Og det er måske det, der i sidste ende skal stå tydeligst omkring det. Mange tak for det svar, Tine. Jeg vælger næsten at tro, at der ikke er flere af dagens deltagere, der har flere spørgsmål, så skal vi ikke bare lige så stille lukke af og sige tak, fordi I har haft lyst til at være med. Som Tine sagde, at der er jo stadig mulighed for at tilmelde sig vores generalforsamling den 25. januar. Det er indtil på torsdag, man kan nå at gå ind på bf.dk og tilmelde sig. Så jeg håber, der er nogen, der har lyst til at komme en tur til Odense og være med til at fortsætte debatten derover. Tine, har du en afsluttende bemærkning? Ja, altså jeg kunne se, der lige var nogen, der var ved at skrive, så jeg kan lige, ja, men det begynder at være tak for nu. Jamen super, selv tak. Og egentlig, hvis jeg sådan lige skulle have noget afsluttende, så er det jo bare, at det er også nyt for mig at præsentere på sådan et webinar her og sådan noget. I er velkomne til, hvis der er nogle ting, I egentlig synes, at I gerne vil uddybe eller noget. Som altid er man altid velkommen til at sende mig en mail eller skrive til mig på en eller anden form via de sociale medier eller noget, så kan vi tage debatten videre, hvis det er derfra. Men jeg håber som sagt, at rigtig mange af jer kommer til generalforsamlingen, og så tager vi jo debatten også der. Tak for i dag, og tak for spørgsmålene. Og jeg siger også tak herfra. Som jeg sagde i starten, så sender vi slicen ud til jer, der har været tilmeldt til webinaret, og så kan man jo eventuelt også bruge det som en basis for at tage en lokal diskussion af det her spørgsmål. Tusind tak, fordi I havde lyst til at være med, og have en fortsat god dag. Tak for i dag.